bøller. Tag så bøller. Hvad er det der med de fødder der? De har fået et nyt halsbånd på i dag. Og det vil sige, at nu klør de sig faktisk rigtig meget. Og det er jo meget rart også lige at få jer at se. Og det vil sige, at når hunde klør sig rigtig meget heroppe, specielt valpe, så er det højst sandsynligt, fordi at I har rørt ved halsbåndet. Eller de bare har fået et nyt halsbånd på. Ikke? Vi skal også have klippet jeres negle. Og vi skal se, om der er andet, vi skal have klippet. Ikke? Ja, jeg kunne bare se, det klør så meget. Og bare kommer jeg helt orange, så det er bedre, hvis det er. Så, det er orange. Ja. Ej, det må man da ikke. Og det er jo dig, du hedder Pink. Ja, du hedder Pink. Hvad så orange? Ja, man kan ikke gå, fordi det klør så meget. Nej, kan man ikke det. Og lysegrøn. Og lysegrøn, kan man lysegrøn. Lysegrøn. Og der er nogle andre valpe inde ved siden af, der synes, det er lidt træls. Når nu her Pink gerne vil hoppe op af det, der er lodret, så er det, jeg giver ham sådan et klem, altså et byde, en ubehag for at gøre det. Okay? Og så får du til gengæld masser af kærlighed, når du ikke gør det. Så når du sidder dernede, eller når du er dernede, og hun specielt, fordi hun har så meget fokus på mig, hun kigger mig lige op i ansigtet, så får hun masser af kærlighed for det. Okay? Er det dejligt? Er det dejligt at være nærværende og være sammen med mig? Det var godt. Ja, det var godt. Er det træls med halsbåndet? Kom herover igen. Sådan der, ja. Og så er det, du skal huske. Og der kommer altså et ret hårdt klem. Kommer der lige igen. Jeg klemmer ikke sådan bevidst her omme på ryggen. Jeg kunne lige godt have gjort det her fra siden af eller ned i hovedet. Så jeg giver. Jeg giver bidet. Lige der, hvor min hånd kan komme til. Igen. Og det er selvfølgelig, fordi Pink tænker, hvorfor skal den anden valg her? Ja, det var Jørgen. Og prøv også. Tryk, slipper over her. Det var godt. Det var godt. Det er halsbånd, så mange det. Ja, det er det. Er det træls at få ny halsbånd på? Det er det. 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 Det er de må altså gerne gå på alt det her, der er det, vi kalder vandret. De må ikke gå op ad det der lodret. Ja, gør det. Det vi får sådan nogle skarpe negle også. Og vi klipper altså. Vi klipper neglene hver 14. dag. Og samtidig med. Hold op. Jeg er sikker, at de kan lave larm. Jeg er sikker, at de andre kan lave larm. Pas på. Det her skal spørge, ikke? Det er man skidt ud af øjenkrogen her. Du kan også lige klippe hårene lidt kortere. Ikke fordi de er specielt lange på hende endnu, men alligevel så klipper jeg dem lige lidt for en sikkerheds skyld. Både så det ikke holder fat i skidtet, men også så begge øjne bedre kan samarbejde. Ikke? Det der, den sidder fast på min krop. Den sidder fast på min krop. Kan du ikke se forskel på legetøj og mors fødder? Det tror mor godt, du kan. Nu går I ud af billedet. Kommer I herhen. Så kan I fange den her. Og kom og fange den her. Kom og fange den her. Det var godt. Jamen, hvad er det for en? Så den faktisk lidt farlig ud. Var så den faktisk lidt farlig ud. Kan du hjælpe mig, Orange? Kan du hjælpe mig? Ja, hvad er det for en frækkert mor har fundet? Prøv at se, de kan næsten ikke koncentrere sig om at lege, fordi at det der halsbånd.
klør så meget. Så lille orange og store pink og store lysergrøn. I den her alder bruger jeg lige stadigvæk en 3-1'er. I løbet af en måneds tid, så er man nødt til at bruge en rigtig negleklipper. Fordi de får store, kraftige negle. De andre, der piver, de ved jo godt, hvad der foregår her. Så de vil jo gerne være med. Ja, men kommer de væk lidt? Fjollebolle. Hvad har du fundet herhenne? Sig mig lige, hvad har du fundet? Havde du fundet en tykke ting? Var det den der, du havde fundet? Så skulle jeg heller ikke tage den fra dig, for det havde jo lige fundet. Du havde lige fundet en lille snold. Okay. Tilfælde altså en pudel, og så hedder de altså flatdudler. Og hvad er så forskellen på de her flatdudler? Ej, det var jo ikke en kongepudel, nu røvede jeg. Det var jo ikke en kongepudel, det var en tøjpudel, der var faren. Det er en tøjpudel, der er faren. Men det er stadigvæk en pudel. Så, når man så har sådan en flatdudel, hvordan er den så anderledes end alle de andre dudler? Jamen, den er ikke anderledes. Hvad er forskellen på en flatdudel og en golden retriever og en labrador retriever? Jamen, de ser lidt forskellige ud, men når man blander dem med pudel, så kan man ikke se forskel på dem. Så er der slet ingen forskel? Jamen, de er lige brune. Det er en forskel, fordi at de andre kan jo ikke lave brune. Så en flat dudel kan være brun. Og så har flat coated retrieveren, altså moren, et ry for at være legesyg længere op i alderen i forhold til golden retrieveren.
Så det er sådan set måske den forskel, der kunne være, det var, at det kunne være, at de var legesyge, også selvom de var 8 år gamle. Ikke også? Jo. Men der findes jo altså også golden doodles, der er legesyge, når de er voksne. Fandt du den? Ej, fandt den ned i en heldig hund. Ja, godt. Så lige prøve at holde mig på kameraet lidt. Så I måske kan se det lidt tættere på. Det er ikke så nemt, fordi jeg har en ledning på kameraet i dag. Ej, nu har Orange bliver da lidt irriteret over, at hun ikke har en. Ja. Jeg ser, at den klør hele tiden.